What's up til alle mine fans. Vi er på vej ind i et uhyggeligt hus. Det er desværre ikke låst af, så ja, mig og ham, vi vil gå derind. Det er helt vokset til med planter. Det begynder der ikke rigtig at være nogen i overvis. Det er uhyggeligt. Sygt. Hvad går du? Pas hårdt. Så vil jeg gøre det. Prøv at åbne lidt mere. Tak. Undskyld, der skete lige et problem. Det er uhyggeligt med. Vi bliver nødt til at stoppe udsendelsen, fordi der er for mange mennesker. Vi ses.